Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Vi skal tilbage i Pokémon Go, Calling, Legenden, og det er jo sæson 4, så husk det. Så det bliver så hyggeligt. Og jeg tænkte, i dag skal vi lave noget dramatisk for mig, synes jeg nok. Jeg skal prøve, som jeg kan besejre Giovanni. Og se, hvad det kræver at besejre ham. Fordi at jeg har det lidt svært ved at finde ud af, hvordan jeg kan besejre ham. Om jeg kan bruge de Pokémon, jeg har, ved bare nok strategi. Og de ting, de Pokémon, han har, finde den svaghed, som de har, om det nok. Ja, så er vi inde i det, der hedder GoHop. Pokémon GoHop. Og det plejer de at være ret gode. Så ja, her skal vi se, hvad vi gør for at besejre Giovanni og hans Pokémoner nuværende. Den første fase, det er Persian Shadow, og fase 2 er Nidoking, Riparia og Garchomp. Og fase 3, Groundon og Shadow og... skal se, hvad jeg trykker her. En til videre, og vi har sådan nogle ting, jeg ved faktisk ikke, om det er rigeligt. Jeg sejrer Giovanni's Persian som det første. Der kan du bruge Terrakion og Tyranitar. Og Lucario og Machamp og Melmetal og Dialga. Og jeg ved i hvert fald, at jeg har Meltan og jeg har Dialga og Machamp, tror jeg også. Lucario tror jeg ikke, jeg har. Tyranitar har jeg vist heller ikke. Og Terrakion tror jeg, jeg har. Og så anden wave, Nidoking og Riparia. Jeg kan ikke sige det i dag. Men jeg har det i tungen. Nå, men der kan vi bruge Riparia og Kyogre og Swampert og Mamoswine og Excadrill og Dialga. Jeg har ikke Riparia, og jeg har Kyogre, Swampert, er den, det kan jeg ikke huske. Mamoswine tror jeg ikke, jeg har. Excadrill har jeg heller ikke, tror jeg. Og Dialga. Har jeg. Og det er de der angreb, jeg skal kræve for at se, som I kan se her. Det kræver måske, at jeg kan besejre den første wave. Og så er der også Riparia, hvad jeg skal bruge der til. Som I kan se, Kyogre er faktisk også med i den her runde. Og Dialga. Så jeg tror, at det er lidt svært at finde ud af. Men det er godt, fordi ja, det er en Dragon og Fairy, og så er den imod det her. Jeg tror, jeg har Sylveon, men ikke særlig høj. Jeg har Dialga, Paddle, Kia har jeg ikke. Gravedos har jeg, men ikke særlig høj, tror jeg ikke. Og så den sidste, Shadow, Groundon, der skal man have Katarina. Der har jeg ikke. Kyogre har jeg igen, har jeg. Det er godt. Mamoswine, Swampert, har jeg vist. Sarude har jeg ikke, og Darmanitan, Galarian, Standard har jeg ikke. Det bliver svært, hvis jeg skal igennem alt det her, så men det kunne være fedt. Det kunne virkelig være fedt, hvis jeg kunne besejre den, for jeg har haft den rigtig, rigtig længe. Så jeg synes, vi skulle tage og prøve, se om vi kan besejre Giovanni. Og gøre lidt ting. Jeg tror lige, jeg skal kigge lidt op og se, hvad jeg har, så jeg kan forberede dig meget på det. Så er jeg herinde, og jeg kigger lige, og jeg undersøger lige de ting. Den første var jo Persian, om jeg har Terra. Det har jeg sgu, der er to styks. Hold op, og angreb, Double Kick, Sacred Sword, Rock Slide. Jeg har Double Kick, men jeg har ikke Sacred Sword. Og ny angreb koster faktisk en hel masse. Det er ikke så godt, men jeg tror godt, vi kan klare det med den anden her.
Der har jeg Sacred Sword. Faktisk sjovt at tænke på. Ja. Og Tyranitar hedder det. Det har jeg. Jeg har Tyranitar. Og her har vi der skal vi have et nej, ikke nogen angreb er der på den her. Der skulle jeg have Smackdown, Brutal Swing og Stone Age. Jeg har ikke på den her, og jeg har ikke nok til at ændre det. Og det er også 50-50, om jeg får de slags. Og så har jeg, om jeg har Lucario. Det har jeg ikke. Mac. Champ. Mac. Jeg har Mac Champ. Okay, højde. Så har vi der ikke engang. Vi skal have Counter. Det har jeg. Close Combat. Det har jeg ikke. Stone Age. Det har jeg ikke. Men jeg tror måske, at jeg godt kan besejre. Bruge den. Jeg går hele tiden ud af det. Og så den sidste af de adgør, det har jeg. De der. Og der skal vi bruge Dragon Breath, Iron Head og Dragon Meteor. Og vi har Dragon Breath, og vi har Draco Meteor. Rigtig nice, så måske har jeg en chance. Og så går vi til den næste med Nidoking. Og der skal vi have Riparia, Kyurugi, Swampert, Mamoswine og Escadrille. Og Dialga, det har vi lige set. Og der skal vi bruge... Ja, det behøver jeg ikke undersøge. Der har vi de der angreb. Så vi skal Exa... Har jeg ikke. Og så prøver vi Mamoswine. Der har jeg heller ikke. Det er ikke så godt. Og Swarm... Jo, det har jeg ikke så høj. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Måske skal jeg udvikle min Pokémon, som er den bedste udvikling af Swampert. Og så se, hvad den bliver. Men jeg har Mudshot har jeg. Og Earthquake har jeg også. Det bliver lidt svært, fordi man vil gerne have, den bliver bedst. Men man vil også have den, der har den mest bedste experience point. Eller hvad hedder det nu? Styrke. Så det kan godt være, at jeg skal udvikle den. Og så har vi Kyurugi. Der har jeg også. Den er høj. Om den har Waterfall? Yes. Surf? Nej. Origin Pulse? Nej. Det har jeg ikke, men den kan også bruges. Og så har vi så Riparia, der som jeg ikke har. Det har vi tjekket. Og så har vi Repairy, og så har vi, skal jeg se, det var Nidoking, vi skulle op imod, så Repairy, og Roserade, nu kigger vi lige på Roserade, om jeg har Roserade, ja, der har Rosalia. Jeg har faktisk lavet en lille fejl, jeg kan se, den har det samme navn, som den ikke skal have. Ada hedder hun. Og den er... Ja, Magic Leaf. Razor Leaf har den. Der har vi ikke Drazen Gleam. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Og vi tjekker, om vi har Greninja. Nej, det har vi ikke. Greninja har vi ikke. Samurath. Nej, det har vi heller ikke. Så det kan godt være et lille problem, fordi vi har Kyurugi, og der er også, ja. Så har vi, skal vi op med Garchomp, og Garchomp skal vi bruge Togekiss, okay, den er okay høj. Der skal vi bruge Charm, det har vi. Agent Power har vi ikke, og Aura Sphere har vi heller ikke, og... Ikke så godt. Så har vi Sylveon, det ved jeg har, men er den høj nok til det? Jeg har to Sylveon. Jeg tror, jeg tager den der måske, hvis det var. Og
der skal vi bruge Charm igen. Nej, Moonblast, nej, og Psychic, det har vi. Den skal vi bruge. Så ja, den har vi. Og Palkia, jeg kan ikke huske, om vi har en Nej, jeg har ikke Palkia, det er ikke så godt. Gyarados har vi. Rigtig, rigtig høj faktisk. Så har vi Dragon Breath, nej. Aqua Tail, nej. Crunch, nej. Her er det ikke så godt, men jeg kan se, Dragon Tail er faktisk et rigtig høj angreb. Så det kan godt være, at vi kan bruge den måske. Og så har vi den sidste, Kyroge Shadow. Og det skal være Katana, det ved jeg, det har jeg ikke. Mammosvej har jeg heller ikke. Saruda, jeg kan ikke huske, om jeg har den. Saruda, tror jeg ikke den. Så, nej, det har jeg ikke. Og Darmanitan, der... Jo, jeg har Darmanitan, men jeg kan se, jeg har ændret navnet lidt forkert, så... Jeg skal lige ændre det sådan, eller jeg kan bare gøre sådan her. Ok. Og der skal vi bruge Ice Fang, der har vi ikke, og Avalanche, der har jeg. Så måske kan vi, men vi kan kun vælge 3 Pokémoner i kamp. Så jeg tror, jeg vil gå med Kyroge og Dialga måske, eller Tyrakon, måske. Så det prøver vi. Så lad os gå i gang. Så lad os se, om vi kan besejre. Ja. Lad os se. Hvad sker der lige? Battle. Yes. Start. Jeg er ikke sikker på det, at de starter for... Nej, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Come on. Skift. Tak. Ja, kom så. Så. Nej, så på en anden grej, okay. Det er ikke så godt. Sådan. Og jeg vil ikke have ønsket, den brugte Kyroge som det første. Det er ikke så godt, så nu prøver vi. Det var godt. Nu må vi se, hvad den bruger. Den bruger, Repairia. Hvad så? Ikke så godt. Kom nu. Nej! Ej, jeg synes virkelig, det er svært. Det her, det klarer jeg ikke. Det er det, jeg siger. Ej. Jeg skal måske op og kæmpe lidt mere og udvikle, gøre min Pokémon stærk og sådan ting. Så det var lidt træls. Jeg tænkte nok, men det kan være, at... skal vi prøve en rematch? Men vi kan bare ikke bruge de her... Nu prøver jeg bare. Jeg er ikke sikker på, at jeg klarer det. Okay, den... Kom så. Vi ser. Ej. Det er godt nok dårligt her. Nej. Det er ikke så godt. Jeg har prøvet i hvert fald. Den klarer jeg ikke. På Dragon Pulse.
fuck, det er skidt. Jeg gør ikke den gang. Jeg klarer ikke. Wow, måske. Ej, det er langt fra. Det er langt fra. Eller hvad? What? Måske. Fuck, man! Undskyld. Yes! Okay. Jeg er målløs. Jeg har brugt så mange år på, måske 2 år, på at besejre Giovanni, og jeg er ikke kommet videre siden. Hold op. Altså, så behøver jeg ikke at kigge der. Det kan være, jeg havde opgraderet lidt hen ad vejen. Hold op. Shadow shot, man. Wow, i den her video, afsnit nummer 2, nice, det bliver så legendarisk det her. Okay, hvad er det? Excuse some Eri, jeg skal til at fange en. Wonder if something to do with Team Rocket increase present and those shadow rates. Okay, jeg redder, hvad for en er det? Ja, hvorfor ikke? Jeg tror, jeg tager den, ja. Hvis jeg kan huske det rigtigt. Hvad er det så? Lige der. Sådan. Yeah, kom så. Great, kom så. 1, 2, 3. Yeah. Sådan, man. Jeg har fanget Giovannis Pokémon. Nice. Den er ikke særlig høj. Okay. Men ja, det er da fedt. Jeg ved bare ikke, man skal power det op, men jeg tror bare, det var fedt. Så om det. Great job getting those shadow shots. Good name, eh? Now let's combine them. We can use my invention, the super shadow shot scrumber, but we can just call it shard refiner. Give it a try. Hvad er det for noget for, man? Hold op. Incredible, this is a beautiful gem, and we perforate the shadow energy and it's a purified gem, and it bet something like this can help calm the enraged shadow Pokemon in shadow rage. Oh, fed. I have a hypothesized that this will increase an enraged shadow rage boss attack and defense. The more of these gem you or other training use, the greater the effect ought to be. Why don't you test it? Okay, nice. Det bliver sgu da fedt. Så. Jeg har også nogle rigtige ting, jeg skal have ordnet her. Sådan. Hey, great job with your field research. It looked like we earned a lot. Keep up the great work now. Let's see what we discovered. Der vil jeg også den. Jeg skal lige have den der. Hvad er det? Nice. Nice. Hold op. Sådan. Hold op, hvad er du for en, lille ven? Er det noget, jeg tror, jeg kan klare? Jeg har så mange, så. Sådan. Great. Sådan. Tror ikke, jeg har. Det har jeg heller ikke. Nej, den går i frys. Kom så. Fang den. Kom så. Ja, fanget. Furfru. En splinter ny Pokémon. Yeah. Sådan. Nu har vi fanget Furfru. Nice. Og fedt. Tager vi lige den her. Yes. Vi skal fange nogle vandpokémon, kan jeg se. Og vi har også noget her. Vi lige skal claim it. Og vi har her. Hatch the egg. Nice. Og vi har den her. Det er der ikke noget. Og
Sådan. Yes. Yes. Nice. Fedt. Så vi har lavet nogle opgaver også færdige, som jeg faktisk lavede lidt i off-camera. Det blev virkelig fedt. Så, ja ja. Shaming. Hvor ikke jeg har haft shaming. Tror du, at det er en opgave, hvor man kan få shaming til sidst? Det kunne være så nice. Jeg tror ikke, jeg har shaming. Den er så nuttet. En nuttelit. Jeg skal fange 15 psykiske pokémoner. Nice. Er der mere, vi skal? Der er her. Og det er det, der gør, at jeg kan udvikle mine pokémoner på en bestemt måde. Hold da. Sådan. Den går lidt i frys. Kom så. Tror du, det er noget med nettet at gøre? Glitchy Pace!